Yes. Godmorgen alle sammen, og velkommen til dagens webseminar. Vi har glædet os meget til at fortælle jer om vores webshop. Det er ingen hemmelighed. Det er ikke gået helt så stærkt, som vi nok havde håbet. Men til gengæld, så har vi holdt budgettet, og det er heller ikke uvæsentligt. Vi har hele tiden fastholdt, at webshoppen skulle køre test og ikke i luften, før den virker ordentligt. De 5 testbutikker gik i luften den 4. august, og det er faktisk kun været en positiv oplevelse. Hvem havde troet, at allerede den første ordre kom første dag? Helt uden nogen form for markedsføring, så kom der bare ordre på Kulturs webshop. Fantastisk. Nu er vi nået så langt i processen, at vi gerne vil tilbyde alle, der har lyst til at komme med på webshoppen. Det vil Trine fortælle lidt nærmere om kraven hertil lidt senere. Det er naturligvis gratis at være testbutik på webshoppen, bortset fra de 15% kommission, som shoppen tager for salget. Derudover har bestyrelsen besluttet, at de første 6 måneder på webshoppen er helt gratis. Det vil altså sige, at man kan være på platformen frem til 30. juni 26. Herefter koster det så 500 kroner per måned, hvis man ønsker at fortsætte på platformen. Og jeg kan ikke forestille mig, at nogen, der så forlader os, når de først har fundet ud af, hvor fantastisk det er. Vi glæder os rigtig meget til at vise jer, hvordan webshoppen fungerer, og hvad den kan bidrage med, både for jer og i fællesskabet for Kultur. Vi har allerede fået en positiv respons fra leverandører, endda for formanden for Boghandlerforeningen, som er medlem af en anden kæde. Så måske er der et nyt medlem på vej, men nu skal vi selvfølgelig ikke sælge skinnet, før ræven er skudt. Men det er dejligt at høre, at der er nogle af de andre kæder, der også kigger på os. Og selvfølgelig skal vi ikke glemme jer medlemmer. Tak for jeres ros og opbakning undervejs og kommentarer. Det var sådan lidt ord for mig, så nu vil jeg give ord over til Trine, som fortæller lidt mere af det tekniske og det praktiske, og hvor vi står og hvor vi skal hen. Værsgo, Trine. Tak. Jamen, jeg vil fortælle lidt om, hvordan det går med webshoppen, og som Bjarne også var inde på, så går det jo stille og roligt fremad, og vi bliver hver dag klogere. Og især arbejdet med DBK og Dafolo har givet os en lille smule grå hår. Vi havde håbet på, at vi var længere herop til julehandlen, men vi må altså erkende, at testfasen den lige fortsætter julehandlen over. Uden markedsføring af webshoppen. Vi er simpelthen ikke klar til at håndtere alt for mange ordre lige nu. Det antal ordre, der kommer igennem, er helt perfekt til at teste, uden at kunderne de kommer til at lide under dårlig service, og det vil vi gerne være sikre på. Vi hører, at nogle af testbutikkerne allerede oplever, at kunderne de kommer med deres mobil i hånden og siger, at de kan se en specifik bog er på lager. Og det er selvfølgelig det, vi gerne vil opnå. Derudover så har alle testbutikkerne også haft lidt ordre igennem, enten til afhentning eller afsendelse fra butikken af. Som Bjarne sagde, så er vi klar til at sluse lidt flere butikker ind. Så alle dem, der gerne vil være med, de har som udgangspunkt mulighed for at være med hen over julen. Markedsføringen, den foregår fuldstændig som den plejer. Vi sender nyhedsbreve ud, og vi laver opslag på de sociale medier uden henvisning til webshop. Men alle priserne online, de vil være efter katalogpriser. Det vil stadig kun være bøgerne, der er online, og selvfølgelig så er der også lige lidt tekniske krav for, at man kan blive koblet på. Først og fremmest så skal der være lagerstyring i butikken, og som udgangspunkt så er det kun de butikker, der har enten Ameo eller Scanpost, der kan kobles på. Hvis man har et andet system, så vil jeg gerne undersøge, om det er noget, vi godt kan håndtere alligevel. Vores shopsystem siger, at mange systemer altså kan håndteres. Yes. Inden jeg bliver lidt mere teknisk, så vil jeg bare lige sige, at Find Butik-siden, den arbejder vi på at få til at fungere bedre. Så den bliver lidt mere ligesom før med et landkort, så I nemt kan se og finde jeres kollegaer, og så kunderne nemmere kan navigere i bytteservicen. Vi er godt klar over, at den nuværende side den ikke fungerer helt optimalt, men vi har lige haft lidt fokus på at få automatiseret tingene inde på webshoppen først. Man har på alle produkterne mulighed for at vælge, om man vil have den leveret eller afhentet varen, og når man vælger levering, er det lige nu som udgangspunkt DBK varen leveres fra.
Men her arbejder vi på, at det bliver ligesom ved afhentning, som I kan se her, at den nærmeste butik, der har bogen på lager, bliver vist først. Og når det fungerer, så kan vi begynde at sluse andre varer på, så vi kan få kontorartikler, spil, og hobby og legetøj online også. Så når man vælger at skulle have varen leveret, så vil man for eksempel se den nærmeste butik, der har lige nøjagtigt denne her vare på lager først. Så er vi lige på vej til at få introduceret testbutikkerne for et interface, hvor de kan logge ind og se alle ordre, der skal håndteres. Og herindefra, der kan de også skifte status på ordren. Så de skifter status, når de har set ordren og for eksempel har bestilt bogen hjem. Og når bogen er klar til afhentning i butikken, så skifter de status igen, så kunden får en besked om, at nu er bogen klar til afhentning. Og herindefra kan man også, hvis det er en bog, der skal afsendes til en kunde, så kan man udskrive en fragtlabel. Lige nu, der er det PostNord, vi sender med, og derfor så er det også PostNord, pakken skal afleveres hos, og lige nu skal man selv aflevere den hos en PostNord pakkeshop. Det er simpelthen for dyrt at håndtere, at de skal komme og hente det, når det er færre ordre, vi har med at gøre. Vi forventer, at alle testbutikker lige her nu har emballage nok til at kunne pakke den i det emballage, man har. Jeg viser lige. Man kan selvfølgelig gå ind og se informationer om ordren, ISBN-nummer og priser og ja. Mit næste punkt, det kan måske godt virke en lille smule langhåret, men vi har stadig en masse manuelt arbejde, som skal automatiseres, og det kan altså give nogle fejl online. Derfor er vi jo rigtig glade for at have en god dialog med dem, der opmærksomt følger med. Det er med til, at vi får fjernet nogle fejl, når der er nogen, der kigger med. Så derfor så vil jeg rigtig gerne lige opridse nogle af de forskellige manuelle processer, vi har. Jeg håber lidt, det kan give jer en bedre forståelse af, hvad det er for nogle ting, vi arbejder med, og hvad det er, vi har fokus på. Noget af det vil snart blive automatiseret, og noget af det er altså noget, vi kommer til at kæmpe med i længere tid, og derfor har brug for både jeres øjne og forståelse for, at det altså er sådan, det er. Lige nu, der er de fleste ordre, som skal leveres, de bliver jo sendt fra DBK af. Og I ved måske, at DBK stadig har 2 lagre, og Dafolo også er en spiller i det. Så derfor så skal alle ordrene, der skal sendes, samles hos DBK. Og derfor så skriver vi 2 til 4 arbejdsdage, for at kunden ikke oplever, at vi ikke overholder, hvad vi lover. Alle de bøger, der er online, det er nogen, der er hentet ind fra DBK-system. Men det er altså manuelt, vi har valgt, hvilke varer, der skal ind. Fordi at I er jo godt klar over, at der ligger bøger, som ikke har rabatsatser, og som vi slet ikke kan sælge og sådan noget. Så vi går ind og sorterer efter rabatkategorier blandt andet, og efter forlag. Men det kan være svært, fordi at for eksempel en rabat, det kan både være 3%, og det kan være 40%, så man skal altså holde tungen lige i munden, når man lægger bøger ind. Og der er mulighed for fejl, så hvis der er bøger, hvis I opdager bøger, som der er mindre end 20% rabat på online, så er det altså en fejl, og så hører vi meget gerne. Hvis en bog er udsolgt hos DBK, men på lager hos en butik, så kan kunden som udgangspunkt bestille 1, 2, 3 eller 20 bøger, selvom butikken kun har 1 på lager. Det kan også give nogle udfordringer, hvis en kunde samtidig finder en anden bog, der er udsolgt hos DBK, men på lager hos en anden butik.
Lige nu, der kan de godt bestille de her bøger, og så skal vi altså levere dem fra 2 forskellige butikker af. Der bliver det sådan, at man skal lægge en ny ordre for at bestille bog nummer 2 hos butik nummer 2. For at håndteringen af det ikke både bliver for dyr for os, men også for avanceret. Så er der også på nogle bøger et minimumkøb, og det kan vi ikke håndtere online, fordi at vi kan ikke få lov til at købe dem, hvis man mindst skal købe 2 bøger. Så det er også en butik, der skal håndtere det. Nogle bøger skal vi måske have frasorteret, fordi at det ikke er nogle bøger, I er interesseret i at få på hylderne. Det er også noget, vi manuelt skal gøre. Så oplever vi også, at forlagene de kan finde på bare at slette bøger fra bogportalen, og det er jo nemt nok for jer, når de bare er slettet, så kan man ikke købe dem, men de bliver ikke slettet i vores system, så det betyder, at kunderne alligevel kan købe bøgerne hos os, selvom at de ikke længere kan købes hos DBK. Og det er manuelt, at vi skal ind og fjerne de her bøger, fordi DBK kan ikke give os en besked, når de bare sletter dem, uden først at melde dem udsolgt. Det er også en procedure ved DBK, ikke også? Jeg bare lige ja, det er en fejlprocedure. Altså forlagene, de skal afmelde bogen, men de sletter den bare. Og så har de bare afmeldt, som de skal til DBK, så vil vi også have fået besked i vores opdatering i vores webshop. Så det er fejl for forlagene. Præcis, det er kun når forlagene gør det forkert, fordi hvis de bare bliver udsolgt bøgerne, eller forlagene melder dem udgået, så er det ikke noget problem, så kan shoppen godt håndtere det. Men der er mange, der ikke kan finde ud af at håndtere det her rigtigt. Særligt små forlag, de kan dem lige komme til at sætte det. Ja, særligt små forlag. Og så har vi sorteringen på shoppen, fordi der er jo selvfølgelig kategorier på shoppen med krimi og fantasy og kogebøger og underkategorier til kogebøger. Og vi får dem kun groft sorteret, så det vil sige finsorteringen, det skal vi sidde manuelt og gøre. Og derfor kan der altså godt lige pludselig være en kogebog inde under fantasy. Så det er nogle af de udfordringer, og vi er jo nødt til at tage en udfordring ad gangen og få omsat til noget automatisering. Og det er sådan set det, vi arbejder med. Og i teknisk sprog, så hedder det undskyldningskoder for det ene og for det andet, og der er mange, har jeg fundet ud af. Det er der, og der bliver ved med at dukke ting op fra DBK af, som man ikke lige havde regnet med. Men det går fremad, og kunderne kan finde webshoppen, så det er også rigtig fedt. Nu vil jeg gerne lægge op til spørgsmål. Og I skal lige huske at slå mikrofonen til, eller skrive ind i chatten, hvis I gerne vil spørge om noget. Skal I ikke stå i kø? Trine, må jeg stille en? Ja, tak. Ja. Hvor mange ønsker at komme på nu her inden jul? Har I en idé om det? Nej, faktisk ikke, fordi vi har bare et par tilkendegivelser rundt omkring fra folk, der gerne vil, eller butikker, der gerne vil være testbutikker. Så vi har ikke et antal, jeg vil sige, vi har hørt fra 5 stykker eller sådan noget, Bjarne? Ja, jeg vil også sige det der 5 stykker, eller sådan noget, tror vi står i kulissen. Fordi der er jo ikke noget, hvis de kører lagerstyring i dag, så er det sådan set bare at meddele Trine, at de gerne vil med, så får vi ordnet det ved Amio eller ved EasyPost. Så det er ikke, der er ikke mere i det, men butikken skal selvfølgelig have det lagerstyring, og så kan de komme på, hvis de er de 2 systemer. Er det et tredje system, så tror jeg ikke, det hedder før jul. Okay. Så du kan godt nå at komme på også. Ja, tak. Men jeg følger bare lige med i det hele lige nu. Ja. Vi håber også snart at kunne komme med noget fra et tilbud på en kasseløsning, men som Bjarne også sagde, så sagde du det, Bjarne? Nej, det gjorde jeg ikke. Nej. Jeg snakker ikke kasseløsning, så det kan jeg godt lige tage og sige lidt om. Så. Altså, vi har de her 2 kasseløsninger for EasyPost og hvad er de med her? Ja, de har 2 navne, ikke? Og så er der Amio. Det er dem, vi har satset på. Og jeg bliver også nødt til at sige, indtil videre, så er vi nok mest farvel til elske i Amio, fordi
de kan mere, og de er mere professionelle af vores holdning til det. Men vi er også i kontakt med andre firmaer, hvis vi kunne finde en bedre løsning, og måske lidt billigere, så kan det også være, at det bliver en tredje løsning, vi går med. Så vi har lidt forhandling ude nu, og så sige, jamen nu kører vi med de her 2 her, men de skal ikke føle sig forsikret, og vi har fortalt dem, at vi finder os ikke i hvad som helst, og der har vi hørt rygter om, at nogen har nogle bedre priser også, og sådan noget, og det forhandler vi lidt om. Men der er vores leverandører, de siger, at det er jo ikke lige meget, om vi er 700 butikker, eller vi er 30, der skal på. Det kan jeg ikke se forskel i, men det påstår de kan i deres omkostningsniveau. Så det arbejder jeg stadig på, det vil vi gerne vende tilbage med, og vi synes, vi kan måske komme med noget meget interessant. Vi havde et meget godt møde i går med en leverandør, som fortalte, men et af de fortæller, hvad de kan, men det var en fantastisk løsning, hvor man nemt kunne lige have en ekstra kasse. Man kunne bare lige tage sin iPad på, og så var det webbaseret, så kunne man lige have en ekstra kasse uden ekstra omkostninger. Hvis man skal have fredagsmarked eller by night eller sådan noget, så kan man lige tage en ekstra kasse, og den kan gå ind og arbejde med dankortnalen, der er inde i butikken osv. Det virker lidt smart, men det der automatisering, som Trine var inde på, der er mange ting, og det er kun fantasien og tegnbogen, der sætter begrænsninger for vores fantasi. Men vi skal gerne have det til at balancere lidt, og det vil jeg gerne stå i spidsen for, at det skal også harmonere. Ja. Er der ikke flere spørgsmål? Det var et tamt møde. Det var lige så godt som generalforsamling, det her. Ja. Det kan være lidt svært nogle gange at vide, hvad der lige er vigtigt at fortælle, fordi der er nogle ting, der for os egentlig giver sig selv, men selvfølgelig ikke er en selvfølge. Så, med de butikker, der har Isepost og Amio, og som har lagerstyring, meld tilbage, og I kommer på. Der sker jo ikke noget, vi kommer på, og vi får lidt flere testbutikker, og der kan kun ske det værste, der kan ske, det er, at der kommer en ordre. Det er simpelthen risikoen. Ja. Der er ingen arbejde for butikken i den forstand, end hvad de kender i dag. Altså, nu kommer der sådan en interface til butikken, hvor man kan se ordre og så videre. Men lige nu så foregår det på det så meget simpelt, så er det Trine, der sender en mail til butikken og siger, der er en ordre til jer, det vil lige ekspedere den. Sådan går det i dag, og det bliver så et interface i stedet for, at man kan logge sig på en side. Så det er ingen problem, så jeg synes, det er bare med at melde sig på, og vi vil gerne have nogle flere testbutikker på nu. Hjerteminde skriver, hvad proceduren er for at komme på. Jamen det er egentlig at kontakte mig og sige, vi vil gerne på. Så tager jeg fat i enten Scanpost eller så tager jeg enten fat i Scanpost eller Ameo, alt efter hvem det er. Og så får jeg egentlig udleveret en fil med jeres... nu. Kan I høre mig igen nu? Ja, du har været der hele tiden. Nå, okay. Så får jeg udleveret en fil fra Ameo eller Scanpost, og så kobler jeg det på webshoppen, så vi kan se online, eller kunderne kan se online, hvad lagerstatus er. Og så er I som udgangspunkt på, fordi at hvis der kommer en ordre, så sender jeg lige nu, som det er, en mail. Men lige så snart butiksinterfacet det kører, så får I udleveret adgangskode og logge ind til det her interface, og så er I på. Altså det alt efter om det er Scanpost eller om det er Ameo, så tager det 1 til 3 dage. Så kører det sådan set. For det jeg skal ind og lave, det tager 10 minutter. I får lige en kontakt fra Scanpost eller Ameo, om det er i orden. Vi får adgang til jeres data, ikke jeres tal i den forstand, men på jeres lagertal. Og det vil de godt lige have bekræftet, at de har sagt god for, at vi må se jeres lagertal. Nej, det koster ikke noget. Kun hvis det er noget, I skal have gjort ude i butikken. Ja, altså hvis I har brug for at låne en scanner for at få lagerstatus opdateret eller noget, så kan det jo koste noget. Men kæden afholder de omkostninger der ved, og det er noget med en halv time eller sådan noget, at Amio og Mercocom, de bruger på det. Og den har I indtil videre afholdt af kæden. Ja. Jeg tror, det tog en halv time for dem første gang at lave filen, men nu siger de, at nu har de lavet det, så de ved, hvad de skal gøre, og så kan de hurtigt lave den fil. Så jeg tror ikke engang, det er en halv time. Jeg tror, der er 3 Amio på, og der er 2 Scancom på, er det ikke sådan? Jo,
Eller modsat, det ved jeg ikke. De fleste er med jo i hvert fald. Okay, så er det 3-2. Ja. Men det fungerer altså det fungerer lige godt, kan man sige, fordi vi skal bare vide, om den her bog er på lager eller ikke på lager. Vi interesserer os egentlig ikke for, hvor mange der er på lager endnu, men vi kan backend gå ind og se, hvor mange der er på lager hos jer. Så hvis jeg får en ordre på 3 bøger, som ikke er på lager hos DBK længere, så er jeg inde og se på, hvad for en butik har denne her vare på lager, og er der 3 på lager, og det er der ofte ikke, hvis det er en butik, der skal håndtere det. Men det arbejder vi på. De der sjove udfordringer, vi har, som vi havde en ordre den anden der på en kunde, der gerne vil have lottebøgerne 1-10, jamen der skal man købe 2 gange for forlag. Men det var så heldigvis en butik, der havde de 9 af dem, og vi fik så lige det sidste fat i den sidste bog også. Ja, men det er jo, altså, det er alt for meget manuelt arbejde, og hver eneste af de her processer skal vi se på, hvad er vigtigst, at vi får automatiseret først. Så det bliver nemmere for os alle sammen. Det skal jo ikke være sådan, at det er træls, når der kommer en ordre, fordi der er manuelt arbejde for butikker og for os. Der er ikke noget, der træls, det er spændende. Ja, men det er det er udfordrende. det nemlig. Ja. Jeg mener bare, at butikkerne, hvis de går ind i det her og tænker, ej, det er godt nok noget træls arbejde, men vi skal have automatiseret alt det, der virker bøvlet i det. Så det er også derfor, det er testbutikker til at starte med, fordi de skal melde tilbage, hvad er det, der fungerer, og hvad fungerer ikke. Så vi kan få det. Og det er det, vi har gjort det sidste halvår, siden 4. august, vi gik i luften. Ikke også? Jeg var meget imponeret af, at vi fik ordre dag 1, og vi har løbende fået ordre både online og som siger, nogle mærkelige ordre, som vi ikke har fået til Udenrigsministeriet, hvad var det var, og over på Læsø og sådan noget. Det er da lidt sjovt for sådan en ordre. Jeg glæder mig også, når jeg ser, at det skal sælge til en bog i pakkeshop. Det ved jeg ikke, hvorfor jeg så smiler, hver gang jeg ser det. Er der, jeg skal lige se, om der er kommet nogle flere ind i chatten. Der er ikke flere, der har skrevet, vel? Nej. Kan I komme i tanke om flere spørgsmål? Ja, det vil også lige sige, at er der noget, der ikke handler om webshop, men har lyst til at spørge, så har vi har afsat tiden, så hvis der er et eller andet, I har lyst til at spørge mig eller Trine om, så er der også mulighed for det, selvom det ikke vedrører web. Hvis jeg kan svare på, selvfølgelig. Husk at slå jeres mikrofon til, hvis I gerne vil sige noget. Jamen, der er sket det, at vi ikke, vi har ikke skrevet hvorfor, men jeg synes næsten, det ligger i kortene, hvorfor vi ønsker medlemmer og hele tiden tager nye medlemmer ind. Men jeg har som økonomisk ansvarlig været forelagt det for bestyrelsen og sagt, hvad gør vi her? Og så har jeg vist svar på spørgsmålet, har jeg ikke det? Flere spørgsmål? Ja, de har webshop kørende. Det er rigtigt, men den har jo egentlig, den har ikke noget med os at gøre. Nå, den er vist, ja. Den skal nok blive fjernet. Det er så nyt nu, det var i mandags, vi trykker på knappen. Ja. Men det er på min to-do i dag. Og jeg vil også sige, hvis I sidder med nogle byttemærker fra dem og sådan noget, så er det selvfølgelig, vi skriver I ikke mere, men det er op til jer, hvad I ser, der er fornuftigt at gøre. Det er jeres kunder, der står i jeres butik. Jeg ved ikke, om det er et problem eller opgave, men jeg vil vurdere den der situation. Jeg har skrevet ud, I ikke skal, men hvis vi har stået i butikken, der kommer ind med en ting derfra, så vil jeg vurdere det ud fra den kunde, der står foran mig. Man får forlægen til at lægge matrix på portalen. Altså du mener på specifikke bøger, eller
Fordi for eksempel til julehandlen, der er der jo specifikke matrixer på de bøger, der er i kataloget. Egentlig, vi kan ikke se de der opslag. Er det ikke lidt irriterende, hvis andre ikke kan se dem også? Nå, jo. Kan man få forlagene til at lægge matrix på bogportalen? For eksempel Lindhardt og Ringhof, går jeg ud fra. Grønningen skal man ringe til hele tiden. Der er meget forskel mellem bogportalen og personlig henvendelse. Når for at få bedre matrixer, altså vi er jo hele tiden i dialog med de forskellige forlag, og der er altså nogen, der er mere samarbejdsvillige med os end andre. Grønningen har vi ikke et særligt tæt samarbejde med. Men Lindhardt og Ringhof har vi nu et ret godt samarbejde med, så der ja. Maria skriver, nogen opretter allerede matrix på bogportalen, men personligt giver som regel bedre resultater. Og ja, det er også det, vi oplever. Altså, hvis vi efterspørger en bedre matrix på en bog, så kan vi sagtens få det. Vi kan jo ikke skrive på alle bøger, og vi vil også gerne informere om det i ugebrevet, når der er bedre matrixer. Lige præcis omkring Grønningen 1, der ved jeg også, at Christian Sund er noget indover. Så der kan det også svare sig måske at tage fat i ham. Ja. Yes, det er han nemlig. Var der mere? Jeg tror, jeg vil sige mange tak til jer for den flotte indlæg her, og så går jeg i gang med dagens arbejde. Det er godt. I have en Tak god for dag. nu også. God fornøjelse også. Og tak. Tak lige måde. Godt. Hej. Hej. Var der andre, der har lyst til at sige noget, inden vi slutter af? Det er ikke, vi har også tiden, så I er velkommen. Godt. Jamen, så vil jeg takke for god ro og orden, og jeg håber, I er blevet en lille smule klogere på, at det går knap så hurtigt, som vi har håbet, men det går rigtig godt, og vi bliver som sagt ros for vores job, så jeg synes, vi skal være stolte af det, vi har lavet, og vi holder budget og så videre, og inden for de rammer, så synes jeg, det er en flot job, vi har fået lavet. Så tak for i dag, og god arbejdsløs til jer alle sammen. Tak for i dag.